Kom så, Roland! Vi afholder nummer 2. Det vil sige, at bolle 1 og bolle 3, den lukker vi nu, og vi kører resten af stævnen på bolle 2. De to, der skal holde sig klar til bolle 2, det er boksekampen i minus 90 kilo. Den står mellem Thomas Skov og Damian Hannes. Kom så, Roland! Så går vi så i gang med 90 kilo. Vi afholder